Goddag og velkommen til dagens etape igen på Losvænget. I dag har Rolf Sørensen desværre fået en kraftig omgang diarré, og vi har igen Jørgen Leth i studiet. Og Jørgen Leth, hvad er det for en etape, rytterne de skal ud på i dag? Det er en meget, meget spændende etape. Slutter op af Jon Dihu, og de kommer over Jon Dihu to gange. Starter her på den gamle gade, Losvænget. Jeg tror, det bliver en spændende etape med mange angreb. Og her har vi bjergspurten. Vejen op af Jon Dihu for første gang siden. Det er Nikolaj Friis. Ja. Drejen skal nok blive tidligere. Jamen, I hører tilskuerne råber også. Jeg vil lige have sagt noget før. De kom op igennem den gamle bydelen her. Kendt for, for Jon Dihus hus, som også har opkaldt denne bakke. Og tæt spurt her, det bliver Frederik Wuff med en kvart cykellængde foran Nikolaj Friis. Ja, det er overhovedet ingenting. Det er meget let, som I ser. Måske et halvt dæk. Det er noget, der nummer en tæt spurt. Virkelig tæt, og det, vi ser gentagende gang, at Nikolaj Friis, han mangler lige 5 meter ekstra til at spurte på. Ja, det ved jeg, som om han venter med angrebet. Han er for passiv de tider. Ventet her, hvor han Frederik Wuff tog til den. Desværre ingen tv-billeder. Jeg ved ikke, hvad de danske producers har tænkt, men ingen tv-billeder fra bunden, hvor Frederik Wuff satte et smukt angreb ind. Flot, flot. Og det, som jeg rent med har sagt tidligere, det var, at vi kommer så op ad bakken. Eller undskyld, bjerget, eller skal nødkalde sådan en hård bjerg her på en bakke. Så er Jon Dihu, og Jon Dihu ligger sig midt inde i den gamle bydel, jeg har tænkt, som er opbygget omkring Jon Dihus hus. Et hus, hvor nogen, der angivelig skulle hedde Jon Dihus, har boet, og en meget stor turistattraktion. I dag, jeg har tænkt, op mod 2 millioner besøgende ordentligt, og så er der så også nogle festlokaler, man kan lege i dag. Det er et meget flot hus. Og nede af bunden ligger Hotel Jatinga, som altså er byens hotel, meget kendt sted. Blandt andet fra poppen Shibin, der er et meget pænt sted. Også et pop kaktus, der ligger på dette bjerg, er velkendt. Vi er nu ved podieafrejelserne, Dennis. Stillingen den ligner egentlig nogenlunde sig selv. Vi har lidt ændringer i klassementet med hensyn til tiden ned til nummer 3, Kasper Ørts i ungdomstrøjen, men han forsvarer den altså. Han falder sig af på Jon Dihu. Så man har heller ikke med billeder i første gang, jeg lejede faktisk. Jeg ved ikke, om man kunne se det der. Men det fortæller også lidt om, altså nummer 1 i ungdomstrøjen, der egentlig har kunne sidde utrolig godt med på de første etaper, han bliver altså sat og kunne holde Jon Dihu. Det er den anden grund af de store kale, jeg vil kalde dem store kale sprinterstyrker oppe i disse bjerge. De er erfarne og dygtige, meget dygtige, begge to. Yes, Jørgen Leth og Dennis Ritter, tak for i dag. Mange tak. Wow! Magnifique! Tak. Vinderne ungdomstrøjen, Kasper Ørts, modtager retten til at være ungdomstrøjen. Fantastiske præstation.